Hej, mit navn er Hans Jørgen Olsen. Jeg vil vise jer, hvordan jeg laver en fritlægning i Photoshop. Jeg går op her, hvor der er Selection-værktøj, og klikker en gang, så går jeg på Select Subject, sådan. Og så vil der komme en selektion rundt omkring det, Photoshop mener er det, jeg vil fremhæve. Ctrl-C for at kopiere det. Klikker på baggrundslaget, og det er en stue, og jeg trykker Ctrl-V for at sætte ind. Og trykker jeg på Ctrl-T for at gøre billedet større og mindre, mens jeg holder Shift nede, så der ikke sker nogen forringninger af det, og sådan er der. Så lad os bare blive i den størrelse der. Jeg siger OK til det. Heroppe er der to lag. Der er det øverste, og der er det nederste baggrundslag. Jeg klikker på et baggrundslag, for jeg vil godt have stuen en lille smule dybere i farven. Så jeg går i bunden og klikker på Curves. Kurverne elsker jeg jo at arbejde med, så at jeg klikker lidt der, og I kan se, den bliver dejlig dyb i farven. Klikker på, går til det. Så går jeg op på det øverste lag. Louise kunne godt tænke sig, at det er en lille smule dybere i farven også. Så der har jeg markeret det lag. Jeg gør det samme i layerspanelerne i bunden, klikker og kommer op til en kurve. Så kan jeg se, at kurven her skal binde sammen med laget her. Så derfor trykker jeg på den lille hvide firkant her. Sådan. Så er det linket sammen med kun Louise. Ellers så vil det påvirke hele billedet. Jeg trækker en lille smule ned, og I kan se, at jeg reagerer med det samme, sådan at der bliver lidt mere dybde i ansigtet og en lille smule mere i tøjet. Klikker OK på det. Så har vi lavet fire lag. De fire lag, det er jo Photoshop, og dem bliver gemt som en PSD-fil i Photoshop. Så at jeg går op i File, Save As, og den kører ned og siger, at det er en PSD-del, som der er rigtigt, og jeg giver den et ord, der hedder fritlægning. Det er også bare frit-2. Og så siger jeg gem til det. Sådan er det. Så har Photoshop gemt PSD-filen med disse fire lag, som jeg altid kan gå ind og åbne og redigere i. Så jeg siger tak for denne gang, og håber, vi ses til den næste video.